Det er pisse koldt i dag, skulle jeg hende sige. Jeg står bare her på Hundested Havn. En ganske almindelig røvkedelig onsdag. Det er jo det, der er fede ved Hundested. Der sker ikke noget. Altså, når man kan holde af det her i marts måned, på en dag, hvor det er overskyet, og det blæser, og man er kold i face. Når man begynder at kunne holde af det, så er der knækket koden. Hvad er det, der gør Hundested specielt? Hvis du ser det ud fra en investors synspunkt, så tænker man som noget af det første, og hvad, der er meget plads, det skal bebygges. Jeg kan tjene penge. Nej, kammerat. Nej. Stop så. Stop. Det holder ikke. Christ. Jeg håber fandme ikke, at de river hele byen ned, når de er godt i gang. Det er godt nok, som det er. Lad det være. Det er lige præcis det, der gør det specielt, at det er, som det er. Mit personlige råd er, råd jer fucking sammen. Jeg ved, at der findes mange kræfter i Hundested Lynæs-området. Jeg kommer overalt. Jeg er gode venner med alle. Sådan er det. For åndssvagt. Det er meget bedre at sige, om fint nok, hvordan kan vi gøre det bedre end det er? Skulle ikke være at bygge nogle store, fuldstændig kønsløse betonkasser? Det er helt åndssvagt. Jeg fatter det ikke. Jeg er så heller ikke investor. Det er jo det. Christ. Lad være med at give op. Hey, Hundested. Branding. Fantastisk. Det er 100% sikkert, at man kan få vinklet det på en eller anden måde. Lad være med at give op. Find en pissesmart her af pissesmarte advokater. Hvis de kommer og ræser med alle deres paragrafer og lort, beat dem at their own game. Hvis de kun vil tale kancellisprog, så skal I også tale kancellisprog. Det gælder om at finde hullerne i osten. Gør noget ved det. Lad være med at give op frem for alt. Ja, igen siger jeg, råd jer sammen. Okay, fint nok. Analogitid. Tada! Vi trækker en analogi til Rusland. Hey, det Putin gjorde, det var, han fucking undervurderede sin fjende. Wake up and smell the coffee. Kosakkerne stammer fra nogle etniciteter i det komplekse sammen skudskille af et land, man kalder Ukraine. Der stammer nogle af dem fra kosakkerne. Hvad jeg sådan forstår ud af det, det er, det minder lidt om den østeuropæiske viking. Så jeg tror da, fuck, at der er et helt land, der bare tænker, nej. Fandme fucking nej. Det gider vi ikke. Efter de har været rimelig vestligt orienteret, rimelig højt op, efter de har smagt vestens søde frihed, så giver de ikke, afkald på den. Altså, det ville svare til, at der var nogen, der invaderede os. Vil vi så give op? Det tror jeg ikke. Så der er ikke andet at gøre, end at være god imod andre. Elsk noget mere. Og hæng på.